Det er ren spiritualitet. Spiritualitet baseret på rationelle og videnskabelige principper. Der er en årsag til alt. Det er den kosmiske sandhed, som passer godt sammen med de naturlige og uforanderlige lov, der styrer alt. Det er den direkte og konkrete måde at komme i forbindelse med lysets ånder, de avancerede verdeners væsener. Du behøver ikke at gå i tempel længere. Du behøver ikke at forlade huset. Du behøver ikke at knæle, rulle med øjnene eller noget andet. Vi er inkarnerede ånder, dele af det intelligente princip, den skabende kraft i alt, som almindelige mennesker kalder Gud. Psykisk renselse er en praksis til gavn for ånden. Det skal gøres på bestemte tidspunkter. Derfor er det nødvendigt at fastsætte det samme tidspunkt på dagen for udøvelsen af psykisk udrensning. På samme tid om morgenen, eftermiddagen og aftenen. Du skal være opmærksom på de ord, du siger under den psykiske udrensning. Forestil dig en lysplet, der skinner stadig kraftigere fra oven. Det er det, der sker i astralverdenen under den psykiske udrensning. Den første bestråling kaldes bestråling Angeles. Det er den første del af den psykiske udrensning. Derefter følger bestråling B, som er den del, hvor vi gentager i 5 minutter, og vi slutter af med at lave en bestråling til det øvre astrale, en til det store fokus og en til de astrale ledere af den spiritistiske bevægelse. Hvis det er første gang, du laver psykisk udrensning, er det bedst at gøre det i 10 minutter og gøre det i 3 uger. 10 minutter ad gangen. Og efter 3 uger gør du det i 5 minutter. Dette er vigtigt for at gøre dig bekendt med at konsolidere dig med de nye energier. Det er almindeligt at have mørke drømme i starten, da det er et tegn på ændringen i energierne. Psykisk udrensning er mental hygiejne, som er et åndeligt bad. Det befrier os fra depression, søvnløshed, at se skikkelser, galskab, afhængighed, angst, søvngængeri, hekseri, brudte ægteskaber, ulykker, vrede, stress, had og mange andre problemer. Man skal ikke lukke øjnene, når man praktiserer psykisk udrensning, og man skal heller ikke knæle. Og du kan gøre det mentalt, når omgivelserne ikke tillader dig at formulere ordene. Du er nødt til at skabe et fredeligt miljø, hvor du kan praktisere psykisk udrensning. Der er ingen kontraindikationer for at praktisere psykisk udrensning, men vi skal huske på respekten for de højere ånder. Når du er i et miljø, hvor der er forvirring, uorden, fortvivlelse, smerte, usikkerhed, frygt eller rædsel, så bevar roen, løft dine tanker højt op i det højere astrale og udfør mental bestråling B 2 eller 3 gange eller mere, hvis du foretrækker det. Men gør ikke denne praksis som en bøn. Psykisk udrensning er ikke en bøn eller en religiøs praksis. Det har intet med det at gøre. Det er åndens forbindelse til det højere astrale, som er lysets ånder, så for at det virkelig skal virke, skal du følge de instruktioner, jeg giver dig. Tænk ikke på ulykke eller elendighed. Udstral ikke medlidenhed eller anger eller tristhed. Udstral ikke nogen anmodninger. De højere ånder ved allerede, hvad vi har brug for. Du skal bare være opmærksom på de ord, du siger, mens du udstråler og skaber en forestilling om et lysfokus, der omgiver dig og styrker dig. Alt afhænger af vores tanker. Hvordan du tænker, vil være, hvordan du tænker. Lad os nu begynde med psykisk udrensning. Til det højere astrale. Fokus på den store kreative kraft, ved vi, at de lov, der styrer universet, er naturlige og uforanderlige, og at alt er underlagt dem.
Vi ved også, at det er gennem studier, ræsonnementer og lidelser, der stammer fra kampen mod dårlige vaner og ufuldkommenheder, at ånden bliver oplyst og opnår større evolution. Når vi er sikre på, hvad vi skal gøre, og gør brug af vores frie vilje, sender vi tanker til højere ånder, så de kan indhylde os i deres lys og væsker og styrke os til at udføre vores pligter. Til det store fokus. Stort fokus, universets liv. Her udsender vi tanker til de højere ånder, så de kan indhylde os i deres lys og væsker og styrke os til at udføre vores pligter. Stort fokus, universets liv. Her udsender vi tanker til de højere ånder, så de kan indhylde os i deres lys og væsker og styrke os til at udføre vores pligter. Stort fokus, universets liv. Her udsender vi tanker til de højere ånder, så de kan indhylde os i deres lys og væsker og styrke os til at udføre vores pligter. Stort fokus, universets liv. Her udsender vi tanker til de højere ånder, så de kan indhylde os i deres lys og væsker og styrke os til at udføre vores pligter. Stort fokus, universets liv. Her udsender vi tanker til de højere ånder, så de kan indhylde os i deres lys og væsker og styrke os til at udføre vores pligter. Stort fokus, universets liv. Her udsender vi tanker til de højere ånder, så de kan indhylde os i deres lys og væsker og styrke os til at udføre vores pligter. Stort fokus, universets liv. Her udsender vi tanker til de højere ånder, så de kan indhylde os i deres lys og væsker og styrke os til at udføre vores pligter. Stort fokus, universets liv. Her udsender vi tanker til de højere ånder, så de kan indhylde os i deres lys og væsker og styrke os til at udføre vores pligter. Stort fokus, universets liv. Her udsender vi tanker til de højere ånder, så de kan indhylde os i deres lys og væsker og styrke os til at udføre vores pligter. Stort fokus, universets liv. Her udsender vi tanker til de højere ånder, så de kan indhylde os i deres lys og væsker og styrke os til at udføre vores pligter. Stort fokus, universets liv. Her udsender vi tanker til de højere ånder, så de kan indhylde os i deres lys og væsker og styrke os til at udføre vores pligter. Stort fokus, universets liv. Her udsender vi tanker til de højere ånder, så de kan indhylde os i deres lys og væsker og styrke os til at udføre vores pligter. Stort fokus, universets liv. Her udsender vi tanker til de højere ånder, så de kan indhylde os i deres lys og væsker og styrke os til at udføre vores pligter. Stort fokus, universets liv. Her udsender vi tanker til de højere ånder, så de kan indhylde os i deres lys og væsker og styrke os til at udføre vores pligter. Stort fokus, universets liv. Her udsender vi tanker til de højere ånder, så de kan indhylde os i deres lys og væsker og styrke os til at udføre vores pligter. Stort fokus, universets liv. Her udsender vi tanker til de højere ånder, så de kan indhylde os i deres lys og væsker og styrke os til at udføre vores pligter. Stort fokus, universets liv. Her udsender vi tanker til de højere ånder, så de kan indhylde os i deres lys og væsker og styrke os til at udføre vores pligter. Stort fokus, universets liv. Her udsender vi tanker til de højere ånder, så de kan indhylde os i deres lys og væsker og styrke os til at udføre vores pligter. Stort fokus, universets liv. Her udsender vi tanker til de højere ånder, så de kan indhylde os i deres lys og væsker og styrke os til at udføre vores pligter.
til det højere astrale. Stort fokus, universets liv. Her udsender vi tanker til de højere ånder, så de kan indhylde os i deres lys og væsker og styrke os til at udføre vores pligter. Til det store fokus. Stort fokus, universets liv. Her udsender vi tanker til de højere ånder, så de kan indhylde os i deres lys og væsker og styrke os til at udføre vores pligter. Til de astrale ledere af den spiritistiske bevægelse. Stort fokus, universets liv. Her udsender vi tanker til de højere ånder, så de kan indhylde os i deres lys og væsker og styrke os til at udføre vores pligter. Vi har lige udført den psykiske udrensning. Husk, det skal gøres i 5 minutter. Hvis det er første gang, du laver denne øvelse, skal du gøre det i 10 minutter og følge de retningslinjer, jeg forklarede i begyndelsen. Taknemmelighed